Så klokken ramte 16, og vi venter på, at min modstander kommer og er i vægt. Efter en halvanden time i sauna sammen med min storebror. En fed tur, men vi er klar, og vi venter spændt. Vægten er i hus, heldigvis, og Ja, det er hårdt, ikke? ja, det siger du ikke, men han har siddet og spist for mig hele dagen. Der er kraftet ikke noget. Siden morgenstunden. Nu skal vi sidde og diskutere om det, ikke? Han ved selv, han er skyldig, men ja. Jeg holdt den med sauna med dig. Ja, han er iskold. Der er ikke så meget. Vi er klar. Os. $57 clean. $57 clean. Vi står hernede til weigh-ins. Jeg venter stadig på modstander. Som vi kan se, han er ikke dukket op, og jeg har ikke været deroppe endnu. Jeg er stadig ikke, undskyld mit sprog, pisse sulten. Men fuck det. Nogle gange må den professionelle bare være professionel og tålmodig. På samme tid med, at den anden er amatør. Men sådan er det. Han er en af de få, der behøver ikke tænke over ting, fordi man kan se på ham, man stoler bare på sig selv. Det ligger i ryggrad, det er ikke noget, man skal lære. Det ender har man det, eller så har man det ikke. Han har det. Og tro mig ikke, det er kun en fighter, der kan se en fighter som der. Så jeg har ventet her en halvanden time nu, over 2 timer, coach. Jeg har været siden 16. Hvad er klokken? Ingen er 16:30. Hvad er klokken nu? Klokken er 17:30. Sådan jeg kommer til, sådan, præcis det jeg kommer til at gøre, når jeg nok er, jeg laver den der device. Du skal lige være vant på, så kommer du give mig underholdning. Hvad? Okay. Mr. Rashid Bakbik here to the scale. And 61 kilo. The showman Ali Abdul Jabbar. Scale. That's 60.9 kilo. Good job, guys. Thank you. klar i morgen. Jamen, så er vi ankommet til Brøndbyhallen. Vi er alle her, der har været nogle kampe i gang, og vi er spændt og klar. Som jeg sagde til anden runde knockout, og det sker. Tro mig, det sker. Nu vi venter bare masser af energi, masser af glæde, og vi er spændte. Vi er klar, som altid. Det er showman. Jeg vil sige, at Ali er en glad person. Han er en venlig person på nær i ringen. Jeg kan godt lide hans navn, showman. Han er jo en showman, fuldstændig. Og man ser det ud af 1000, jeg måske sige ud af 1 million, så er han en af dem, hvor du virkelig, wow, han laver de vildeste ting i den. Du ved ikke, hvad der sker. Jeg har været med til mange kampe med Ali, hvor han laver nogle ting, hvor jeg sagde, Ali, hvad lavede du der? Og publikum faktisk buer af ham i starten. Til sidst, så begynder de faktisk at holde med ham, og det synes jeg er fedt. Now the showman is going to show them why he's called the showman. For eksempel, vi var i Belgien, hvor de begyndte at buge af ham, at han kæmpede mod deres lokale held dernede. Men det endte sgu med, at de var på hans side, og han vandt også kampen, hvor du sjældent kan vinde i Belgien. Alle hollænderne kommer hen og siger til mig, Brian, I kan ikke vinde her, det er lige meget, I skal nok ham, hvis det er. Men alle vandt på point, og han gjorde det virkelig godt. Han lavede det vildeste show, og de elskede hans show, så han er en showman til fingerspidserne. Det er den fedeste walkout, de nogensinde kommer til at se. Jeg lægger den til nu. Jeg har ikke set de andres walkout. Jeg siger, at det er den fedeste. I en stor hånd og lave noget larm for 19-årige.
feel invisible. They like, Poppy, what you gain to? I pop a brick or retarded. Wait. Yeah. I said I feel invisible. It's 100 niggas in the spot. I won't keep going. It's 85 just to walk on. I don't talk to these niggas. Cause a lot of these niggas be corny. I'm feeling horny. And I shoot like Robert Horry. I'm off this percolated shit. I got a percolated bitch. I give her this percolated dick. I show her this percolated tricks. Possible, they know who in the city. Possible, nigga, you got this city. Possible, super city on TD. Possible, going 50 for 50. I pop a perk or retorted, then shoot up the party, then change the artillery. Energy. I'm giving nothing but energy. I give a perky and Hennessy. I get 2 shots to the enemy. Hope you remember me. What the fuck a nigga telling me? I spent 250 on my wrist. I spent 250 on my bitch. Double G, niggas doing me grip. Walking in spot and turn everybody grip. DJ, cool. My nigga fuck with the wolves. Tell Spank in and play it back. While the wolves throw the bag. You know I'm shooting for the stars. Aiming for the moon. I shoot at any op. Cause niggas know I'm rude. Send a nigga to the medic. Everything raw, no edit. Plasma, did it. I said I feel invisible. It's 100 niggas in the spot. I won't keep going. It's 85 just to walk on. Jo, jeg synes, at jeg har meget af det sjovere. Det er ikke pænt. Men fuck det, fed kamp alligevel, man. Første omgang, smasker ham. Anden eller første omgang. Jeg rammer mig med flying knee. Første gang millionen, der ramte mig med den. Jeg tænkte, what the fuck? Hvordan kan ham der ramme mig? Så min træner tog mig ikke op med armen. Gå ind og køre dine ting, og det er nu, du skal køre det. Jeg tænkte, fint, ved du hvad, vi dropper plan A, hopper plan B. Bare smasker ham. Og ved du hvad der skete? Præcis det jeg sagde. Jeg smaskede ham. Fuldstændig. Men fuck det. På en måde det er en optur, på en måde det er en udtur. Jeg sagde knockout, fik en knockout. Men fuck det, jeg fik se hvor hård jeg var. Det er jeg ligesom. Der er ikke nogen, der kan stoppe mig. Der er ikke nogen, der kommer til at kunne stoppe mig. Så ja, vi ses næste kapitel.